What up? Det her det er Nilo og Genamo. Vi viser, hvordan man tegner en plantegning af et hus i AutoCAD 2013. Først, man skal gøre, er at sikre sig, at man tegner i millimeter. Og det gør man ved at trykke på det lille A her, Beyond. Og under Drawing Utilities, altså under Units. Så kan man se, at der står millimeter her. Og man kan også vælge alle mulige andre, hvis man vil tegne det i andre enheder. Derefter trykker man OK. Så er vi klar til at tegne. Når man skal tegne en linje, så kan man bruge den, der hedder line, men vi anbefaler, at vi bruger den, der hedder polyline, da linjerne vil være sammenhængende i stedet for. Så du trykker på polyline, og så trykker du bare et tilfældigt sted. Linjen den kan komme over det hele, men hvis du trykker F8, så bliver linjen lige. Og det er meget nemmere at tegne, hvis du tegne kvadratisk og så videre. Og så trykker man, så bliver linjen lavet. Og så kan man se, at fordi det er polyline, så fortsætter den så med at tegne videre. Ved at trykke enter, så stopper den så med at tegne. Hvis du trykker på polyline igen, og hvis man så holder musen over her, kan man se, at der er en lille grøn firkant. Det betyder, at man er ved slutningen af linjen. Ved at trykke på den, så tegner den en linje. Hvis man holder den på det andet hjørne herovre, kommer der endnu en grøn lille firkant. Og hvis man trykker på den, så tegner den linjen hen til den. Hvis du lige har brugt polyline, så kan du bare trykke enter igen. Så starter den lige polyline. Du behøver ikke at trykke på den op. Hvis du tager en linje herfra, du vil tegne en linje lige op, så kan du ved at gå hen til hjørnet her, og så trække den herover, så kan du se, at der kommer et kryds. Det betyder, at den er lige 90 grader. Okay, det var altså lige en hurtig tegning, så tryk på det ene hjørne her, og køre musen på den anden hjørne, så bliver det hele markeret, og så kan du bare trykke delete, og så bliver det hele trykket. Jeg vil nu prøve at tegne et stykke af en ydervæg i en plantegning, som kaldes en signaturtegning. Først man kan gøre er at starte med at tegne en ramme til signaturtegning. Man vælger polyline, og trykker man selvfølgelig stadig på arket. Og så kan man se, at den skriver nogle tal, og ved at taste et tal ind, så bliver den i den længde. Og tallene de er selvfølgelig i millimeter. Jeg vil have taste 1000. Og går 408. Fordi en ydervæg er typisk 408 mm bred. Og så trækker jeg den så herover, og så ned igen her. Kommer der et lille kryds, så det betyder, at den er lige. Og så kan jeg trække den her på. Det inderste lag i en ydervæg består typisk af 100 mm beton. Så jeg vælger polyline og trykker på hjørnet og taster 100 ind. Og så gør jeg det samme, som vi gjorde lige før. Den yderste del består af 108 mm tegl. Det midterste lag er så isolering på 200 mm. Isolering tegnes lidt specielt. Det gør man ved at tegne to kvadratiske firkanter. Og jeg bruger størrelsen 100 mm, for at den kan passe ind i min signaturtegning. Så har vi to firkanter, der hænger sammen på hjørnet. Og tegner man et kryds i begge firkanter. Og så vælger man en cirkel, trykker på midten, og så går du så ud til siden her. Og så kan du se, at der kommer et lille kryds her. Det betyder, at den er ude på kanten. Og det gør du også ved den anden. Hvis man scroller, så zoomer man ind. Og ved at trykke på højreklik, og så pan, så kan man så lige rykke den lidt rundt. Og så skal man sådan det unødvendige væk. Man markerer så begge firkanter og trykker på trim. Isoleringen skal lige et S, så jeg begynder at trimme. Nogle af dem vil ikke trimme væk, så man kan så delete dem derefter. Her har vi så isoleringen. For at isoleringen kan passe ind, så skal den lige roteres. Jeg markerer så asset og vælger rotate, og så spørger den om et punkt, og jeg vælger så slutpunktet, og så kan jeg så dreje lidt. Sådan der. Nu markerer jeg isolering og trykker på J, og så står der så join, og så trykker jeg så enter. Nu hænger alle linjerne sammen. For at flytte den, så trykker jeg så på move og vælger et punkt.
For at isoleringen skal passe ind, kan man kopiere den, man allerede har lavet. Og markere. Højreklikker. Klipper. Copy with base point. Og vælger et punkt. Højreklikker jeg. Og vælger paste as blok. Og så indsætter jeg. Du kan bruge Ctrl V for at indsætte lidt hurtigere. For at vise, at den øverste del er lavet af beton, kan man bruge funktionen, der hedder hatch. Så beton bruges den til 30 betondelen og tryk. Og den yderste del er som sagt lavet af tegl. Og den vises ved at bruge ANSI 31. Og størrelsen 20. For at den så ikke kan ses. For at tilføje en tekst, trykker man på den, der hedder tekst. Og laver en markering. Så skriver man tekst. Ændrer skrifttypen. Og størrelsen. Ved at trykke på Measure kan man måle længden. Ved at lave forskellige layers kan man farvetegning. Jeg laver en ny. Kalder den isolering. Og vælger en farve. Markerer isolering. Og vælger isolering her i layers. Og så er der en sådan en signaturtegning, som er en del af en plantegning. Og det her det kan blive til et færdigt plantegning eller en facadetegning som disse. Somebody to